Hej og velkommen til min lille video. Du har lige fået diagnosen ADHD, og derfor så skal du til at starte medicinsk behandling. Og det er derfor, at vi skal snakke sammen lige om lidt. Men først lige en præsentation inden. ADHD behandler man først og fremmest med noget medicin, der hedder centralstimulerende medicin. Og central, det er i virkeligheden lægeslang for hjernen og centralnervesystemet. Og stimulerende betyder, at der kommer mere fart på, så at sige. I Danmark der bruger vi 2 typer præparater, som er centralstimulerende. Vi har det der methylphenidat, og vi har det der lisdexamfetamin. Og inden for den gruppe, der har vi så hurtigvirkende, og vi har langtidsvirkende medicin. Og det går vi igennem en af gangen. Methylphenidat er det ældste præparat. Det er for længst gået af patent, og i Danmark er der mindst 12 forskellige producenter, som laver det. Så det har rigtig mange forskellige navne. Og det er begge dele er udviklet til børn. Det er børnemedicin. Og hvis vi prøver at tænke 30 år tilbage i tiden, dem der fik ADHD-diagnosen dengang, det var sådan nogle livlige drenge. Så derfor så er methylphenidat det er særlig godt til dem, der har meget hyperaktivitet og kropslig uro og sådan. Impulsivitet, der virker det særlig godt. Da det er gået af patent, er det også noget billigere end lisdexamfetamin, som ikke er gået af patent endnu, og derfor forlanger den danske lægemiddelstyrelse, at vi skal starte med methylphenidat. Cirka 70% oplever effekt af medicinen, 30% oplever ikke effekt af medicinen. Af den næste i rækken, lisdexamfetamin, er det også 70%, der oplever effekt, og 30% ikke effekt. Tilsammen er det cirka 90%, der oplever effekt af en af de 2 lægemidler her. Så det er sådan, det er. Hvis vi tager lidt generelt om bivirkningerne først, så er det sådan, at man i starten kan have hovedpine og kvalme. Man kan opleve mundtørhed, nedsat appetit. Man kan få øget puls. Hvis man tager det for sent på dagen, kan det være svært at falde i søvn om aftenen. Det er sådan de mest almindelige bivirkninger. Man skal også passe på at blande det med alkohol. Det forstærker virkningen af alkohol, så man kan få blackouts, hvis man drikker for meget. Det er inde i kroppen om morgenen, det er ude igen om aftenen. Inde om morgenen, ude om aftenen. Så det er ikke noget, der hober sig op. Fordi det er udviklet til børn, så er det skabt til at vare cirka 8 timer. Man var ikke dengang interesseret i, at børn skulle være medicineret hele tiden, så derfor havde man lavet det til kun 8 timer. Så at man lige har det med i tankerne også. Det er sådan, at man starter som sagt, man tager en pille om morgenen her, og vi har det kapsler, selvom jeg siger piller eller tabletter, så betyder det faktisk kapsler. I glasuren på kapslen, der er opløst noget hurtigvirkende medicin, og hvis vi kigger på her den lyselilla her, Medikinet, der er opløst ca. 50% hurtigvirkende medicin. Og det frigives hurtigt, og så er man i gang med dagen. Og det kan nogen synes er lidt voldsomt, fordi det føles meget sådan, wow, nu er jeg på medicinen. Jeg plejer at sige, det er ligesom at få 2 espresso shots og et koldt styrtebad på en gang. Sådan, så er man i gang. Men det er der nogen, som de vil godt i gang om morgenen, så de synes, det er rart. Den næste i rækken, Ritalin Uno, den har også 50% opløst i glasuren. Og så, når den ligesom er brændt af, så kommer der et lille dyk. Det er det samme dyk, man ser heroppe ved den hurtigvirkende. Og så indtil at kapslen bliver opløst, og det medicin, der er i kapslen, også bliver frigivet. Det er det, vi ser den nye stigning der. Nogle de oplever det dyk sådan lidt ubehageligt, og kan blive lidt triste og kede af det og sådan noget. Det var et par timer. Det går over igen. Men igen, nogen synes, det er lidt ubehageligt. Den sidste præparat, som er med her, den grønne, hedder Equasym, og den har kun 30% aktivt stof opløst i kapslen. Og det betyder også, at den er lidt mere sådan stille og rolig i at slå an, og så følger den ellers de andre rimeligt i den virkekurve der. Så det er det første, vi skal finde ud af, det er, hvad for en type man er. Jeg starter altid på 30 mg methylphenidat. Det er nok til at vide, at det virker, men det er ikke nok til, at man bliver syg og dårlig og alt muligt, fordi det har været for høj en dosis. Så 30 mg det er en passende dosis.
Jeg plejer at sige, at vi skal ses igen et par uger senere, og det man skal lægge mærke til fra den her gang og til næste gang, det er, om man virkelig ændrer påfaldende den måde, man har det på. For eksempel bliver meget bedre til at koncentrere sig om én ting ad gangen, bliver mere tålmodig, får sådan en slags pytknap, bliver bedre til at lave kedelige opgaver, måske også oplever mindre kropslig uro. Mange fortæller også, at de oplever mindre trang til søde sager, og nogen også med meget mindre kaffedrikning for eksempel. Det er meget det, man sådan oplever. Hvis man tager tabletten for sent, så kan det være svært at falde i søvn, så det skal man også lige tænke over. Hvis klokken er blevet 12 i et stykker, så er det nok ikke måske der, man lige skal huske at tage den. Der er også mange, der faktisk ikke rigtig synes, at de mærker noget, men så glemmer de en dag at tage den, og så fortæller de, jamen, så var jo lige pludselig den der gamle måde, jeg plejede at være på, og det var godt nok kaotisk, så den gør jo noget åbenbart. Jeg har bare ikke sådan rigtig kunne lægge mærke til det. Mit bedste råd plejer at være, at man ikke skal sætte sig ned og være alt for sådan indadskuende og sige, hvad mærker jeg nu, fordi det kan godt være svært så at mærke noget særligt. Og måske bliver man også bare skuffet, fordi man hører de her fantastiske historier fra podcast og Facebook-grupper, og hvor alt muligt, hvor fantastisk det er. Det er det måske bare slet ikke. Men det må man prøve. Men når vi så mødes næste gang, efter at man har taget medicin et par uger, så skal vi finde ud af, virker det? Og virker det super godt, men måske kun 5 timer? Eller virker det sådan bob, sådan ikke noget imponerende? Det er det, vi lige finder ud af der. Hvis det virker super godt, men ikke særlig lang tid, så lægger vi en ekstra dosis på, for eksempel klokken 1 eller sådan noget. Og det sker for cirka hver tredje, at vi lægger en ekstra dosis på. Hvis det virker sådan bob, halløj, det ved vi ikke rigtigt, så prøver vi i første omgang at øge morgendosis, så man får en højere grundkoncentration, og ser om det gør tricket. 2 uger senere mødes vi igen, og der tager vi så stilling til, jamen virker det her, eller gør det ikke? Hvis det ikke virker, eller det er simpelthen 10 minutter på en dag, det virker, så går vi videre til det næste i rækken, listeeksamfetamin. Men det tager vi lidt længere hen ad vejen. Så i første omgang, så er det, der sker, det er, at vi 2 skal finde ud af, om du er 2 gange espresso shot typen, eller om du er mere sådan til det stille og rolige. Og det, der så sker, når du har ligesom sagt, hvad du gerne vil, det er, at jeg laver en recept til dig. Jeg søger om tilskud til dig på apoteket, og det plejer at gå meget hurtigt, at det bliver bevilget, det tilskud der. Så det er sådan det. Der er nogle ting omkring kørekort. Det her har en rød advarselstrekant, men det er mere, det har ikke betydning for dig og de doser her. Det er sådan, hvis man tager meget høje doser, der er vi oppe og snakke et par 100 milligram, så kan man virke trafikfarlig, men det er jo ikke det, som er tale hos dig. Det ligger jo, apoteket har en app, hvor der er dit medicinkort, som man kan vise, hey, se, jeg er faktisk i lægeordineret behandling med det her stof. Så den kan man altid vise, hvis det er. Og jeg har også mulighed for at lave et brev til rette vedkommende, hvor der står, at du har fået diagnosen ADHD, og du er i medicinsk behandling for det. Skal du ud og rejse, så er der jo også forskellige regler, alt efter hvor du skal hen. Hvis du skal rundt i Schengen-aftale eller landene, så er det jo sådan et pillepas, du kan få ned på apoteket, du kan tage med. Hvis du skal for eksempel til USA, så skal man også sådan et brev med fra sin læge på engelsk, hvor der står, hvad man er i behandling med, og et print af ens medicinkort, det der hedder FMK, som man skal med. Hvis du skal til Thailand, så er det nok, du har det i originalemballagen der. Og hvis du skal til for eksempel Japan, så skal du ansøge den japanske stats narkoministerium om tilladelse til at indføre stoffet. Men alt det finder vi ud af hen ad vejen. Så i første omgang, så er det sådan en startgennemgang her, og så tager vi det lidt hen ad vejen.